Hej, jeg hedder Mads. Hej Mads! Jeg har nu været en rat i 3 år. Rats er fællesskabsorienterede, diversitetsdygtige og overlevende. Og det vi elsker at gøre her i Rats, Det er at være sammen. vi elsker det univers, vi har skabt i vores lille kloak. Derfor håber vi, at flere kan identificere sig og deltage i vores lille univers. Derfor inviterer vi til Cheese Pong. Kloakløb. Trash art. Bytte rotte. Og alle de her lege har vi skabt, fordi One man's trash is another man's treasure. Jonas! Head! Jonas! Feet! Head! Feet! Head! Feet! Head! Go! Og vi er Camp Rats.